Hvad vil det sige at være en rigtig helt? For de fleste er det nok at være stærk og modig. At have superkræfter og en sej dragt. Men jo nemmere det bliver at være middelens beskytter, jo sværere bliver det bare at være Pelle Nørmand. Grønkålstips. Det her er Christian. Han er lige startet. Piger som Ida falder bare for sådan nogle fyre som dig, Pelle. Du er bare lidt for... almindelig. Almindelig. Det dufter af vanilje. Hvad? Det er dig, der har en date med Ameboy, er det ikke? Jo. Måske er det bare nogen, der har fundet på for at få opmærksom på. Jeg vil have, du fortæller mig, hvordan jeg får ram på Ameboy. Jeg hader ham! Pissemyre. Jeg troede, Loppen var min ærkefjende. Det er han ikke. Hun sagde, hun ville gøre Ida fortræd. Kommer i biografen 1. juledag. Hent den nye Antboy-app nu i App Store og Google Play.